Hej alle sammen, Sigurd Rost her. Velkommen tilbage til endnu en episode af Watch Dogs 2. Så jeg vil fortsætte, hvor jeg slap fra, og det... Ja... Jeg ved det faktisk ikke selv. Nej, jeg vil prøve at fortsætte, hvor inden jeg kan. Men jeg har øjeblikket fået et eller andet med et tweet om nogle Ubisoft challenges med T-Bone, som var begrænset udfordringer, er jeg ret sikker på. Og 911, what is your emergency? Hvad sker der? Jeg har ikke gjort noget forkert, vel? Nå, hvad? Ja, det må du nok sige. Hvad har du? Nå, ingenting. Nej. Okay, jeg skal lige tjekke de der udfordringer, som jeg har fået. Okay, jeg ved ikke, hvad det her er, men... Hvad fanden er det? Okay, jeg sætter bare de her challenges til, bare for sjov skyld, jeg aner ikke, hvad det er. Så... Det er ligesom... Ja... Det er ligesom Rainbow Six Siege, jeg spiller ret meget. Så... Lad os fortsætte, hvor end jeg skulle hen. DedTech er... Cyberdriver. Nå ja, det er sgu da rigtigt. Det er den, jeg skulle. Vi havde et eller andet paparazzi contact eller sådan noget. Eller det havde... Ja, Citara. Er det ikke sådan en fast travel? Jaha. Nå, det var det åbenbart. Jeg er for dårlig til at prøve motorcyklen hele vejen. Så... Nu skal jeg bare tænke over, hvad fanden der skal ske her. Jeg vil faktisk godt lide de der baggrund, der er faktisk. Sindssygt fedt. Så. Ja. Hvad fanden? Okay, så man kan bare købe tøj. Sådan... Out of nowhere. Men jeg skal sgu da ikke fjerne min deadsec. Okay, nu skal jeg prøve at se, om jeg kan have styr på alt det her spil. Så jeg kan ikke tage den her, så vidt jeg ved, i hvert fald fordi at... Ja. Hey. Hvad så med det her? Jeg tror, jeg brugte alt strøm. Ja, okay. Nej. Hvad gør den her? Nå, okay. Det var ikke mig. Det vil jeg helst ikke vide. Så jeg skal bare tage op. Gæt på. Det er kun et gæt. Eps. Så. Var det bare det? Nå, det var det så åbenbart. Okay, jeg aner ikke, hvad det gik ud på, men... Ja, okay. Jeg aner ikke, hvem de to er, så... Kan jeg så bare hoppe herned, uden jeg kommer til... Okay. Steal the car. Okay, jeg skal bare stjæle en bil, så... Ja. Wow. Jeg må hellere fokusere på min skærm. Kan man ikke bare... Ops. Okay, stealth mode activated. Hvis jeg jo kan være stealth. Okay, bliver nødt til at tjekke kameraerne. Så skal de se, hvad der er her rundt omkring. Okay, den her kan vi godt. Så det vil sige... B. Thank you.
Jo. Jeps, det var en. Er der jo noget der? Nå, der var en til. Jeg så det. Så det vil sige... Var der ikke en her? Okay, så det vil sige... Den her... Jo. Det var altså forkert. Okay, jeg har en idé. Måske ikke den bedste idé. Ses! Men altså... Kan jeg blive nødt til lige restart, desværre. For last checkpoint... Helt. Jeg havde det at spille nogle gange. Det er utroligt. Ja, men sandt. Skal jeg hele vejen derovre igen? Det havde jeg så ikke forventet. Jeg har allerede set en vagt. Okay, jeg må hellere styr på, hvad der er her og der, i hvert fald. Åh, der er en vagt. Det så jeg slet ikke. Okay, hvad kan man hack? Det vil sige, den her. Der var selvfølgelig ikke nogen. Kan man ikke bare... Skal jeg så bare ikke jump over? Ah, på den måde. Okay, okay. Hvad så? Race. Ah, fedt. Skal de opad? Op. Sådan der. Det skal gerne passe. Men der er jo ikke nogen vagter, så... Vent et øjeblik. Først den her. Go. Tja, det hjælper jeg i hvert fald. Nu kan jeg mindst komme ind. Det var sgu da ikke så slemt, det der. Okay. Hvor skal jeg hen med den her? Okay, okay, okay. Jeg kan godt. Jeg kan godt. Det er så ikke det, jeg vil. Dispatch, can you run a check? Is this a part of the movie? Sis. Oh, ho, ho, ho. Racistisk, det der. Hvordan? Kæft, jeg er dårlig til det her. Det er sgu utroligt.
så hen. Okay, ingen ad. Ure helikopter, yes. Kom så. Oh yeah, Rust, you can do it. Væk, mere. Jeg har bare skabt mere kaos. Ej. Det er bare sådan her. Jeg kan ikke finde mig på den der måde. Okay, der er noget, jeg kan gemme under her. Ser det ud til. Lige skal ikke se mig. Jeg kan ikke finde mig. Åh, her. Kæft, det var tæt på. Okay, hvor langt er der? Ja. Er der så langt? Jamen, vi har jo totalt smadret den her bil. Ja, det må jeg nok sige. Jeg kan stadig høre politiet, faktisk. Ja. Jeg kan stadig høre dem. Kæft, jeg kører skævt. Den er bare smadret stadig. Ja. Jeg mistede, fik jeg ikke skudt nogen i hvert fald, eller fik nogen til skade. Nej, ingen kom til skade. Måske. Jeg ved det faktisk ikke. Så. Vi skal over til Ranges garage, skulle vi gerne gøre et eller andet med den, tror jeg. Ja. Men har jeg stadig maske på? Fedt. Okay, jeg er i nærheden af der, hvor jeg skal være, tror jeg, med bilen. Det var det. Ja. Det var det. Hvad så nu? Oh man, this car is something else. Yeah, well, kudos to Galilee for getting the studio to pay for this lemon. Lemon? Did you hear it? And never mind voice recognition. I mean, sure, it needs a smack upside of scripting, but it had cogent responses. Do you know how much work had to go into that? Galilei has been talking about machine learning for their Mars probe, but man, I didn't expect it to be as advanced as it... What? Aw, man. I knew it! No. I do not approve of you driving me, Marcus. You're not as swarthy as Devin von Devon. I knew it had too much smart ass to be smart. Wow. Shiny and new. Maybe I was smart.
Well, does that count? Yeah, fuck you, man. Fuck you. Fik jeg ikke lige smadret bilen på vej? The car's designed for autonomous control, but nothing's there or even calibrated. It's capable, but suboptimal. Not junk. See? That's what I'm talking about. Think positive. It's just stupid. That's the plan. Fix a smart car the space company couldn't. Problem. Oh my Christ. No, we got this. Så, hvad så nu? Er det på tid? Må jeg da holde mig væk? Find key data. Okay. Nå, jeg tror, jeg bliver kaldt op. Men hvem er det? Er det en side mission? Okay, det må jeg hellere vente med. Jeg vil slutte af fra denne episode af Watch Dogs 2. Og fortsætte med, hvad end jeg laver. Og kameraet er alligevel ved at løbe tør for strøm igen allerede. Jeg fik ikke opladt den sidst. Ikke. Eller det gjorde jeg ikke, nej. Hvis folk ikke kunne høre, hvad jeg sagde. Nej, men jeg fik ikke opladt den sidst i hvert fald, da efter jeg brugte den, så jeg vil oplade den nu, og jeg vil gøre det, jeg plejer at gøre, ja. Så vi ses i næste episode af Watch Dogs 2 eller et eller andet spil, så håber I nåede videoen, så vi ses.